Tigervenner. Her er troldmanden Taltrix. Han elsker tal og trylleri. En dag beslutter han sig for at trylle alle tallene fra 1 til 9 til levende tal. Han svinger sin tryllestav, mens han siger trylleramsen: magi, magi over tal fra 1 til 9. Og så bliver alle tallene fra 1 til 9 levende. Tallene begynder hurtigt at lede efter gode venner, som de kan lege med. De finder venner på den måde, at de giver resultatet 10, hvis man lægger dem sammen. Sådan er 1 og 9 blevet rigtig gode venner, og de elsker at køre på skateboard dagen lang. De er gode venner, fordi 1 plus 9 er lig med 10. To og 8 er også rigtig gode venner. De synes, det er rigtig sjovt at lege teater med deres vantedukker. De er gode venner, fordi 2 plus 8 er lig med 10. Tre og 7 er også rigtig gode venner. De har fundet et gammelt shippetov, som de skiftes til at hoppe i og svinge med. De er gode venner, fordi 3 plus 7 er lig med 10. Fire og 6 er også gode venner, og de er vilde med at spille fodbold. De er gode venner, fordi 4 plus 6 er lig med 10. Fem har set, at alle de andre tal har fundet en ven at lege med, men 5 forstår ikke, hvem han skal være gode venner med. Der er jo ingen af de andre tal, der passer sammen med mig, tænker 5. Pludselig dukker Taltrix frem. Hvorfor er du ked af det, 5? Spørger Taltrix. Jeg ved ikke, hvem jeg skal være venner med, siger 5. Det må du meget undskylde, 5. Jeg havde jo slet ikke tænkt på, at du selvfølgelig mangler en ven. Og så svinger Taltrix sin tryllestav, imens han siger trylleramsen: magi, magi, lav en 5'er-kopi. Og frem kommer et tal, som er nøjagtig magen til 5. Fem og 5 bliver hurtigt gode venner, og de elsker at stå på skøjter dagen lang. Du har jo sikkert allerede gættet, hvorfor 5 og 5 er gode venner. Netop. Det er jo fordi, at 5 plus 5 er lig med 10.